folkens. Nu skal vi lave noget her. Og det er hemmelige opskrifter, vi bruger. Drikker I mælk, her? Nej. Og så skal vi lave det her. Vi starter med mælk. Oliver, den hat der. Den ligger nede ved hundemaden. Det er sgu da lidt ulækkert. Mælk. Så vand. Vand. I opskriften. Vand. Cola. Absurd. Og blå farvestof. Håber den bliver blå. Og så skal man røre rundt. Så rører vi rundt i 3 omgang. Det er helt turkis. Skal vi ikke stoppe med at dreje? Jamen lidt. Så må I læse al vores opskrift. Bare roligt, vi sender nogle flere videoer af trylledrik. Og prøv at kigge det. Dollar. Ja, det er klamt. Men det lugter godt. Det lugter dejligt på munden. Okay, er du klar til at optage mig? Ja. I finder noget andet med mælk. Ja. Jeg har noget, I gerne må bruge. Noget gammel fløde. Tak. Men vi skal altså drikke det. Ja, så må I drikke det. Men Det smager faktisk rimelig godt til mig. Din tur. Mor, det er klamt. Mor, det skal du aldrig smage. Fuck, det er klamt. Opskriften synes han godt nok ikke særlig godt om. Mor, det er klamt, det her. Mor, det er klamt. Hvor er 3 venner? Vand med sodavand og blå farve. Så kommer det sidste nu. Og vand. Og vand. Der mangler 3, 4. Godt gået. Her. Her. Det var så fra det.